Hvor og hvordan vil brands og brugere kommunikere og skabe godt indhold på de sociale og mobile platforme i nærmeste fremtid? Rikke Mae Melcher, du er kreativ salgsdirektør hos Notes, der har specialiseret sig i kommunikation på sociale medier. Og vi snakker altså content marketing som aldrig før. Og det er også ved at gå op for mange, at uden godt indhold, så kan man ikke klare sig på de sociale medier. Men hvordan skaber man godt indhold? Der er rigtig mange ting, man skal være opmærksom på, når man går og overvejer at lave noget indhold på sociale medier. Hvem er ens målgruppe? Hvordan skal man prøve at nå dem? Og hvad er det i det hele taget, man forsøger at opnå? Rigtig mange brands har ikke deres strategi helt på plads, før de går i gang. Og så kaster de sig bare ud i det, og så opnår de måske ikke helt de ønskede resultater. Så det handler først og fremmest at finde ud af, hvad det er, man ønsker at opnå. Og så arbejde sig stille og roligt fremad derefter. Og man så, når man så har fået strategien og målgruppen på plads, hvad er det så, der bliver? Altså, hvad er det så for noget indhold, man skal skabe? Altså, hvad er det, I vurderer, bliver fremtidens indhold? Jeg tror og håber på, at der kommer et fokus mod sådan lidt dybere stikkende indhold. Og det er jo også det, som der er en af trendene ved content marketing. Altså, at man producerer noget indhold, der udover måske bare underholde brugerne, men også måske giver en anden og lidt dybere værdi for dem. Altså, det er jo fordi, at når der er så stor kamp om opmærksomheden, så er det jo, at man rigtig gerne vil opbygge noget loyalitet. Og det kan jo være svært, men det er jo noget af det, som content marketing kan hjælpe med at gøre, så den brugeren får en stærk relation til ens brand. Og er alt indhold godt indhold? Det vil jeg bestemt ikke sige, og at jeg ser mange gange om dagen indhold på sociale medier, som der er virkelig, virkelig dårligt. Og faldgrupperne er også mange, men det starter igen, vil jeg sige, med strategien. Og det er tydeligt det, der skinner igennem for mig, at man ikke helt har vidst, hvad man ville, når jeg ser noget, som jeg synes er dårligt indhold. Fordi det kan sagtens være flygtigt, eller meget letbenet osv., eller bare udelukkende til for underhold, hvis det er det, man ønsker at opnå. Men alt for tit, så synes jeg bare, at jeg ser, at det er som om, der ikke er tænkt ordentligt over tingene. Så hvad er dårligt indhold? Dårligt indhold er noget, som der ikke opfylder nogle strategiske målsætninger, som der er klart defineret. Og ikke, selvom det er sådan lidt bredt defineret, så kan man sige på den måde, at det er bare... Det er meget komplekst. Det er meget komplekst mediebillede. Målgrupperne er vidt forskellige. De opfører sig meget forskelligt. Så det handler bare om at bruge rigtig meget tid på at finde ud af, hvad det er, man gerne vil opnå. Og når man så har indholdet på plads, altså, hvor er det, hvilke platform er det så, at man når folk bedst med sit indhold? Altså Facebook har jo i rigtig lang tid været kongen efterhånden, men der er jo også været sket en fragmentering i forhold til, hvad for nogle platforme vi kommunikerer på. Og det, som vi oplever blandt andet, og det, jeg talte om i går, var, at brugerne også rykker over mod nogle lidt mere lukkede platform. Man ser sådan noget som nogle nye chat-platform, som det bliver rigtig store. Der er sådan nogle apps som Secret og Confide, som leverer sådan en mere lukket kommunikationsplatform til brugerne. Og jeg tror, at det er også et ønske om, at... altså det er jo også sådan en tendens, som der har med den her store privatlivsdebat at gøre. Altså man ønsker måske, ikke alle brugere ønsker måske at blive overvåget helt så tæt af brands, som de er blevet indtil videre. Altså man kan sige, Facebook og YouTube og Twitter og sådan, har jo været meget, meget åbne platforme. Det er det, der hele tiden har kendetegnet al kommunikation på sociale medier. Der vi bevæger os en lille smule væk fra nu.